Jeg kager rundt. Alle er begyndt at lege voksne. Far, mor og børn, og nej, så søde babyer i forstaden. Kender ham, kigger rundt. Her fra broen til babes, de svinger fisserne på klops. Jeg svinger ølbuen på brune bodegaer. Hej. Hvor mange interesser er frivillig genbrugsforretning? Så hvad tænker du på? Du bliver nødt til at tænke på det. Hvad fanden tænker jeg på her? Læg dig, slap af. Hey Sara. Jeg ved godt, det er sent. Jeg bliver nødt til at snakke med hende.